Jeg har været ved at lege med overlockeren. Det er simpelthen et herligt redskab til at få nogle super flotte kanter. Og jeg skulle lige udfordre maskinen lidt, så jeg har prøvet at putte strikkegarn ind i overlockeren i stedet for sytråd. Og det fik jeg sådan et fint resultat ud af. Flæsenederdelen her for onion, som jo er så super populær og været det hele sommeren, kan sagtens blive lidt mere vinterlig, hvis vi laver den i et kraftigere stykke stof. Og her har jeg simpelthen brugt strikkegarn til kanterne på overlockeren, der giver lidt mere fed roulant her på flæsen. Så nu skal jeg vise jer, hvordan I putter strikkegarn ind i overlockeren. Det jeg har forberedt, det er, at jeg lige har klippet nogle prøver. Her er min testprøve, da jeg var i gang, og det kræver lige lidt test og lidt prøven af for at finde den rigtige indstilling. Men hvis det her er jeres flæse, I har klippet, så den prøve, I skal teste på. Hvis flæsen er rundskåren, så skal prøven også være rundskåren. Det nytter ikke noget at sidde og lave en prøve i et fint lige stykke stof, fordi stoffet arter sig altså anderledes, når det er rundskåren og på skrå, end når det er på lige. Så husk altid, at prøven skal være tilsvarende det, I skal sy i. Og den forberedelse, jeg har gjort, er, at jeg har kantlokket flæsen med en smal trætrådet overlock. Her har vi lavet den rød, for at I rigtig kan se, hvad der sker. Men det er jo for at, ligesom at få lukket travlerne af inden under garnet. På min nederdel her har jeg lavet en sort overlock, og det kan overhovedet ikke ses, når garnet kommer omkring. Så det er forberedelsen, en smal trætrådet overlock rundt i flæsekanten. Og så skal vi have sat garnet på overlockeren. Her har jeg valgt sådan en tynd merino garn. Det kunne også være en tynd alpaka eller en tynd babyuld. Det er klart, at garnet skal være tynd, og det må ikke være for langhåret. Det kunne for eksempel også være metalgarn. Metallic vil også give en super flot effekt. Det er vigtigt at fange tråden inde fra nøglen, og ikke bare tage den, der ligger udvendigt, sådan at nøglen ikke hopper og danser rundt, når det kommer til at sidde heroppe på trådholderen. Og den tråd, vi skal skifte, det er vores undergribertråd, så det er den længst ude til højre. Så jeg klipper min trådet undergribertråd af, og sætter garnnøglet ned på, og så binder jeg en knude. Lægger trådene dobbelt og binder en knude. Sådan her. Når jeg så skal tråde maskinen, så fordi den knude fylder mere end normalt, så trækker jeg lige min tråd ud af trådspændingen. Og så skal vi lige ind og fange vores undergribertråd. Og så trækker jeg mit garn igennem. Jeg skal lige hjælpe til, hvis der er nogle steder, hvor jeg kan mærke nogle udfordringer. Og simpelthen lige lemper tråden igennem. Sådan der. Så i stedet for bare at rykke til, så tag lige og hjælp tråden igennem her. Og så er det vigtigt at få tråden ned igennem trådspændingen. At den ligger ind igennem trådspændingen. Så har vi altså fået garnet trukket igennem vores undergriber. Og så skal vi have vores overgriber. Der skal slet ikke være tråd i. Så den overgribertråden, som er den røde, den trækker vi ud. Farvel til den. Sådan der. Så skal vi have aktiveret vores konverter. Det har vi her på FAF 2,5. Der har vi en konverter, som er den her lille tab, der sidder på overgriberen. Og den skal vippes ned og blænde hullet af. Så altså jeg har ved tappen herhen, og sådan at det lille prik kommer ind i øjet bagfra. Så har vi vores overgriber blændet af. Så det vil sige, at vi har en gribertråd, som er vores garn. Og så skal vi have en nåletråd, så jeg fjerner min højre nål. Jeg vil gerne have en bred søm, derfor er det min højre nål, jeg tager af. Og der er heller ingen tråd i den grønne, som går til den højre nål. Så vi har en
nåletråd, og vi har en gribertråd. Sådan her. Her på FAF Hobbylock 2,5 har vi jo mulighed for at indstille trådspændingen i et hug. Så vi skal finde den søm, der matcher det, vi har trådet til. Og søm nummer 13, der har vi en nåletråd aktiveret her i den venstre nål, og vi har overslødvrøvl, og vi har undergribertråden aktiveret, vi har konverteren aktiveret. Så søm nummer 13, det vil sige, at det er G, vi skal stille den på her, om på G. Så har vi styr på trådspændingerne her. Så er vi ved at være klar til at skal sy rundt om vores prøve med garn. Og de indstillinger, vi har lavet, det er, vi har sat vores sømbælger på G, så den har sørget for, at vores trådspændinger står rigtigt. Vi har en stinglænke, og den skal man jo fra overlocker til overlocker arbejde lidt med, hvor tæt stingene skal ligge, også afhængig af, hvor fyldig garnet er. Her har vi den på 2,5. Vi har en differentiale, der står på 1,5. Vi skal sy i en runding, som giver sig. Derfor skal differentialen holde stoffet lidt sammen. Og jeg har valgt at køre kniven helt ud i bredeste skærebredde. Fordi jeg vil helst ikke skære i min søm, som jeg har overlukket i forvejen. Man kan også vælge at slå kniven fra. Så skal man bare være meget sikker i sin styring, at man ikke får forskel på, hvor bredt stof, der kommer ind under trykfoden. Så her har vi kniven på, og så holder vi os fra at skære i sømmen. En anden ting, som er ret vigtig, det er hastigheden. Her er vi altså ude i at udfordre overlockeren med strikkegarn, så der skal ikke drønes afsted. Så husk at slå din overlocker ned på halv fart. Det gør vi hernede i fodpedalen. Og så stikker den simpelthen ikke af for os, når vi syr på overlockeren. Og så er vi klar til at sætte stoffet ind i maskinen. Og jeg løfter lige med tommeltotten, så jeg får stoffet helt ind under. Her er det heller ikke smart at køre uden stof i maskinen, fordi der er altså meget garn, der fylder, så det er vigtigt, at det kommer på stoffet med det samme. Og så lader jeg jo så sømmen ligge op af min kniv. Altså jeg skærer ikke i det, jeg har overlukket i forvejen. Og så er det ellers bare med tunge lige i munden. Og hele tiden have et øje på, at garnet løber frit op. Man skal faktisk bruge ørerne meget, når man syr med garn, fordi man kan høre, hvis det strammer an. Og strammer det an, jamen det vil kunne ses på sømmen, så klapper garnspændingen sammen. Så brug ørerne, når vi syr med garn i. Vi starter meget langsomt op her. Sådan her. Og så får vi altså en flot kantet søm med strikkegarn. Og det er klart, nu kan I se den røde overlock, der ligger under. Og det er jo kun fordi, vi vil vise jer, hvad det er, der sker. Havde den været sort, så drukner den her overlock søm fuldstændig ned under garnsømmen. Så her kan man skinne det røde tråd igennem, men det forsvinder, når I har brugt en passende farve til jeres projekt. Men en fed og flot kant, og vi har garn, der ruller rundt på begge sider. I kan nok også ane den lysegrønne stikning. Den vil jo selvfølgelig også være en, man matcher ind i sit projekt. Det er nåletråden, som ligger her, og den vil skulle have været sort i det her tilfælde, eller lysegrå. Sjov måde at få noget andet ud af sine overlocker, hvis man skal lave sjal, eller hvis man skal lave flæse nederdel og lave en flot strikket kant.